Mine damer og herrer, det I ser her, det er altså mit bud på en scenografisk installation, hvad det så end er. Men det er altså denne her, vi har lavet. Og den er skabt udelukkende af genbrugsmaterialer. Det er simpelthen IKEA-møbler. Kasseret IKEA-møbler. Og ideen er jo, at det måtte ikke koste noget, og det går det heller ikke, for det var noget, vi samlede op i container. Her er et gammelt bord. Her er siderne fra et klædeskab. Heroppe, det er nogle hylder. I kan godt huske de gamle billige reoler, ikke? Herovre, der har jeg taget en kasse fra Jysk Sengetøj. Den har jeg klippet op her, og så har jeg sat den sammen her. Her ved siden af, der er sådan en fyr. Jeg sidder her i en scenografisk installation. Hvad det så end er. Jeg kan lige vise det her. Det er en del af den event, som Kunstnerlaget af 2013, som er et lokalt netværk af frederiksbergske kunstnere, det er vores bidrag til Frederiksbergdagene. Vi besluttede at lave en event, der hed Det Store Genbrugs. Og ideen var, at vi skulle skabe værker kun inspireret af genbrugsmaterialer og kun bestående af genbrugsmaterialer. Der måtte ikke bruges specialværktøj, der måtte ikke bruges lim. Farverne, det var flygers farver, restfarver, som vi fik, som vi tonede. Og alle applikationerne, det var ting, vi fik lov til at hente oppe på Loppetorvet efter Loppetorvets afslutning på Frederiksberg Rådhus. Se, der er jo ikke noget nyt i at lave en udstilling af kunst med genbrug. Det er faktisk 100 år siden, at den første udstilling blev lavet. Det var Marcel Duchamp, som udstillede en omvendt pissekumme og kaldte den Fontaine og signerede den som et originalt kunstværk. Det var i 1917. Så det er ikke noget nyt. Det, der er nyt måske, det er vores arbejdsfasong. Vi besluttede på en generalforsamling, vi vil lave. Er den for langt oppe eller ned? Den skal ned her. Ja, det er bedre. Ja, jeg bliver suffleret her. Skal vi forfra? Nej, bare der, hvor jeg afbryder. Okay, ja. Vi besluttede, at vi ville lave disse fire scenografiske installationer. Vi ville lave nogle events i disse dekorationer, og vi ville lave det til musik. Men det var op til kunstneren at finde ud af, hvad var en scenografisk installation. Folk fik frit slag. Normalt så vil man sige, vi hyrer en manuskriptforfatter til at lave nogle manuskripter, så finder man en instruktør, der hyrer en komponist og en scenograf. Her gik vi omvendt. Værsgo, lav en dekoration. Skitsen blev sendt til en komponist, som så lavede musik, som hun synes passede til dekorationen. Og så kom vi aktører på og sagde, hvad skal vi lave her? Det vil sige, vi vendte helt om og ned på det hele. Det hedder jo på moderne dansk distortion. Det er jo meget populært. Det er måden, man finder på nye ting. At lade tilfældet råde. Jeg ved ikke, om nogen har spist Kellogg's cornflakes. Det var et tilfælde. Det var egentlig medicin mod onani. Det mislykkedes. Ikke onanien, altså, men medicinen. Ved sådan noget som Viagra. Det var en hjertemedicin, der mislykkedes. Hvis man skal arbejde med tilfældighed, skal man selvfølgelig have en faglighed, og det synes vi har. Vi arbejdede udelukkende med tilfældigheden og genbrugsmaterialerne. Hvad siger det også? Og det måtte som sagt ikke koste noget. Jeg skal ikke afsløre, hvor lidt det kostede, men det var meget, meget lidt. Hvad får vi ud af det? Vi kunne selvfølgelig godt have lavet den på den gammeldags måde og sige, vi finder en fælles idé, og så snakker vi sammen. Vi snakker overhovedet ikke sammen. Kom der konflikter ud af det? Det må man sige. Men resultaterne her, vi har set noget af det, det kunne vi aldrig have fundet på ved et skrivebord. Kunne man gøre det bedre på den klassiske måde? Måske. Måske ikke. Men her har vi lavet noget, og så håber vi, at der er nogen, der kommer forbi Frederiksbergborg, og måske får en idé, som de kan kombinere med en af deres egne idéer, og så skabe noget, der kan omsættes. Helst der skaber skattekroner i Frederiksbergs kommunekasse.